Hey, what's up YouTube? I dag skal vi handle lidt om Jackass. Så skal vi se Lasse. Og ham der er påfuglen derovre. Vi skal se ham, eller dem kæmpe mod hinanden. Så det Lasse vs påfuglen. Det bliver sjovt. Jeg filmer. Venner det der egentlig ikke. Specielt. Jeg får lige lidt. Lige sådan. Jeg troede ikke, du var gået i gang. Au. Det får man det. Ja, det er det. Oh shit. Nej, jeg skal være med en lyd. Hvad er det? Jeg kan slå på dig. Lasse tror på mig. Det mener jeg skal være med en lyd. Ja, det kan godt være, det er lidt sådan underligt halvunderligt. Men det må vi leve med. Lasse slår på dig. Ja, vi ses. Lasse slår på dig. Håber jeg har det godt. Det var Jackass 1, 2. Nej, vi skal ikke slukke. Nej.